Pyrenæerne er et ganske specielt sted. På sin vis hverken fransk eller spansk, men et område, der opfatter sig selv som en del af Andorra, Catalonien og Baskerlandet. Byerne ligger ofte langs floderne eller klæber sig til bjergskråningerne. Historien og kulturen er også helt sin egen og utrolig spændende. Man kan sagtens afsætte en hel ferie bare i Pyrenæerne. Mit næste stop er den verdenskendte mirakelby Lourdes. Det er noget så simpelt som, at den 14-årige Bernadette Soubirou skulle have set Jomfru Maria tæt på en grotte i Lourdes. Det har gjort byen til et tilløbsstykke af dimensioner i den katolske verden. Kilden ved grotten er hellig og menes at kunne helbrede, og det får folk fra hele verden til at valfarte hertil. Det er helt vildt at se alle de mennesker, der kommer herhen og fylder deres vandflasker, deres vanddunke op med vand fra kilden her. Og jeg har lige siddet herovre på en bænk, bare sådan 10 minutter lige at holde øje, og det strømmer til med folk hele tiden, som fylder op og drikker. Det er helt vildt. Det overrasker mig virkelig meget. Og jeg ved ikke, om jeg sådan selv personligt lige tror på det, men jeg tænker måske et eller andet sted, hvis man sidder i kørestol, eller man har noget andet, og virkelig gerne vil tro på mirakler. Fair nok med mig, at man så kommer herned og drikker ved kilden. Det kan jeg måske godt sætte mig ind i. Og så tænker jeg lidt. Jeg har alligevel en del kilometer tilbage af min tur rundt i Frankrig. Og det kan da godt være, at jeg får brug for lidt mirakelvand. Så for en sikkerheds skyld, så har jeg købt den her lille flaske til en euro og fyldt den op med lidt mirakelvand. Kunne jeg lige skulle smage på det. Dejlig frisk, det smager af vand, så den er god nok. Så den fylder jeg lige op, og så har jeg i hvert fald lige lidt mirakelvand med til resten af min tur. Sådan. Der drikkes fra kilden, folk beder foran grotten, og der tændes lys. Over 4 tons voks om dagen brændes af. Det er helt utroligt at iagttage alle de besøgende, og ikke mindst de mange souvenirbutikker, der ligger side om side i alle gaderne omkring grotten. Der kæmpes om salget af hellige souvenirs. Det er uden tvivl et specielt sted, og det kan være svært at forklare, men mange af dem, der kommer her, har ikke brug for forklaringer. Troen er nok.